Velkommen til den her bindevideo. Jeg vil i dag binde en flue med et produkt fra Propellerfly, og det er deres ST-tube. I deres ST-tube-pak ligger der et inderrør og en vægt. Den her vægt vejer 0,4 gram, og jeg sætter den lige på her. Og så sætter jeg det lige hen og gør det klart, så I kan se det, fordi der er lige noget ved den her, I lige skal have med. Og jeg gør det lige helt tydeligt, så I kan se den. Den er der. I kan se her på den bagerste del her, der er det ligesom om, at der er lavet en, hvor man kan sætte et af sine Propellerfly fixture på. Så inden du går i gang med at binde fluen, så brænder du selvfølgelig enden der, op der, og så sætter du simpelthen den på her, så er den fikset til når du binder. Og nu zoomer jeg lige tilbage, så jeg bliver klar igen. Sådan der. Fordi i dag der vil jeg simpelthen binde en flue, som hedder Varjana. Det er en flue, jeg har ladt mig inspirere af en svensker. Og på bindevideoen her, der kommer lige efter den her intro, der har jeg sat det op, sådan at den kører i high speed. Og grunden til, at jeg har sat den i high speed, det er, at jeg har fået rigtig mange positive henvendelser fra besøgende, at de hidtil bindevideoer, jeg har lavet på high speed, dem var I rigtig glade for. Så der har været nogle forespørgelser på, om jeg ikke kunne lave nogle flere af dem, fordi at, det var rigtig godt med, at bindevideoen ikke varte så længe. Så kig med her i den her bindevideo. Så vender jeg tilbage igen, når bindevideoen er færdig med lidt snak. God fornøjelse! Det var så bindevideoen af Varjana. Jeg håber, du nød bindevideoen. Og her er den, det færdige produkt jo. Og jeg kan da lige zoome ind på kameraet her, så man kan se den lidt tydeligere. Det bliver det bestemt meget bedre af. Sådan der. Og du kan virkelig se proportionerne her. Set forfra. Nu drejer jeg den lige sådan der, ikke? Har den der taperede form. Og det jeg så synes der er rigtig fedt ved den her, det er jo det med at man har brugt dubingen til at give undervingen. Og nu skal jeg lige se om jeg kan få den lagt sådan der. Og så skal jeg dreje. Nej, jeg skal ikke dreje den vej. Jeg skal dreje den vej. Det er lige det med alle de der kameravinkler. Men der kan I se, der ligger den jo pænt herinde under og giver noget glimmer. Og så har den de her meget bløde soft hakler i grizzly farven sammen med lidt understøttende sort soft hakkel.
Så det er en rigtig fed flue til Norge. Og jeg vil altså også sige, at den kan også godt bruges ude ved Skjern Å. Jeg har på grønne fluer haft to hug derude. Så grøn er bestemt også godt ved Skjern Å. Men jeg håber, at du har ladt dig inspirere af at kunne lave en binde. Ikke en bindevideo. Men at du har ladt dig inspirere at købe det her produkt, fordi 0,4 gram vægtet, og så får lavet sådan en fin dubbingkrop ovenpå, så har man noget vægt, og man har en fed krop med den her fix tube. Så og er der nogle spørgsmål til Propellerfires produkter, så send mig endelig en mail, så vil jeg helt sikkert svare på dem. Og hvis jeg ikke kan svare på dem, så skriver jeg lige ned til den nede ved Propellerfly. Så god fornøjelse ved bindestikket, og have en fortsat god aften, god dag, til vi ses igen på afiskeri.dk's YouTube-kanal.